Brav ligger på lavt vand. Nå, okay. Nu kan jeg godt se den. Okay. Jeg fik se masterne. Det ligner for mig, det ligner ligesom en kutter. Altså, den har et lavt fribord. Det er nok den første, der kan nordkæmper i Brav. Det siger ikke så er det sådan åben. Vi starter bare lige så stille derind og finder et eller andet sted der i nærheden af Nordkap, og så smider vi formen der. Jeg kører bare på ekoløjet sådan passen. Og det vi skal, det er, at vi skal have et spil op, så man kan løsne ankerspillet der. Så det er vel ikke klart. Og spil, altså og fjernbetjening. Det er ikke sikkert, at der bliver brug for den, men det er meget rart at have den. Den der bliver der brug for, ja. Fjernbetjeningen, den der op og ned til ankerspillet. Nå, du tænker bare løsne med den her? Ja, ja. Jeg tænker at gå lidt længere ind, end Nordkaperen ligger der, fordi så regner med, at det bliver lidt roligere. Ja.